noget i røgnen. En virus. Der er ingen, der må finde Rasmus. Han er nøglen til det. Vi tager dem med. Og du ved måske heller ikke, at alle blev slået ihjel, da regnen kom. Vores far arbejder for Apollon. Ja, hvad? Prøvede at redde verden. Hvis han er det, så er det ham, vi har let efter i 4 år. Så er han den, der kan få alt det her til at gå væk. Hvad? Han den første fik virusen i sin reneste far. Han skal det ud af min krop. Ja, og det kommer det også til. Hvis du tager ham, lad os dør. Don't shoot! We need the boy alive! Dræbe virusen, uden at dræbe kraften. Det er de eneste, der kan. Hvad er der? Kontamineret? Vi skal i gang med kur med det samme. Jeg tror ikke, vi kan få det ud. Hvor er vi passer på hinanden. Hvad? Virusen har overtaget hans immunforsvar. Vi måste få tag i honom innan han lär sig att kontrollera det. Kan noget ingen andre kan? Vi kan ikke kontrollera Rasmus, han är för farlig. Jag är nødt til at tro, at jeg kan redde ham. Vi skal slå ham ihjel, hvis kuren ikke virker. Vi skal afsted nu. Får du nærmere ikke, der er droner over det hele. Du skød mig!